Kulturkampen. Under Kulturkampen blev der skabt en opsplitning af befolkningen med forskellige samfundsklasser. Det resulterede i, at den dominerende borgerlige biedermejerkultur gradvist gik i opløsning. Den mest udbredte politiske ideologi var den konservative, og der blev taget kæmpe afstand fra socialisme og liberalisme. Hen mod årsskiftet var det stadig den konservative ideologi, der spillede den største rolle i det danske samfund. Begreber som Gud, konge og fædreland var centrale i 1800-tallet. Omkring denne tid blev der dannet en bondelitteratur af en gruppe folkeskolelærere, der vidste en del om livet på landet, da mange af dem selv var vokset op på bondegård. Igennem deres uddannelse havde de opnået en slags borgerlig status. Man begyndte i den periode at beskrive nogle af de sociale og menneskelige problemer i samfundet, men man løste stadig problemerne med en konservativ tilgang. I samme tidsrum blev arbejderbevægelsen oprettet. Det gik ud på at gøre borgerne opmærksomme på nogle af de problemer, der var dengang, ved hjælp af litteratur. Den førende arbejderforfatter var Martin Nexø Andersen, som blandt andet skrev romanen Pelle Erobreren. Den kristiske realisme. I den kristiske realisme var der tale om litteratur, der hentede inspiration fra nye tanker i 1800-tallets anden halvdel. Inspirationen kunne være politiske ideologier som socialismen og liberalismen, der hævdede det enkelte individs ret til at skabe sit eget liv. Samtidig blev der sat spørgsmålstegn ved kristendommen. Folk som Charles Darwin og forskellige tyske bibelkritikere satte spørgsmålstegn ved kristendommen, om den var sandhed eller om det var bygget på myter. Mange mennesker begyndte at tvivle. De mennesker kaldes positivister. Mange forfattere tog emner op som sociale uligheder, kristendommen, ægteskabet, kønsroller og seksuel moral. Og det satte de under debat. Det kaldes det moderne gennembrud. Efter krigen skete der en forandring af de traditionelle normer og værdier. Det skete inden for påklædningen, som blev mere fri, omgangsformen mellem kønnene blev også mere afslappet. Man blev generelt mere fri til at gøre, hvad man ville. De traditionelle normer og værdier var ikke længere gældende. Forlystelseslivet og jazzmusikken blev selve budskabet på en helt ny tid. Samt mennesker fik flere muligheder for udfoldelse, opstod der en usikkerhed og utryghed blandt den enkelte. 1920'erne drejede sig derfor om at finde et ståsted i tilværelsen. Danmark blev ført til en livsanskuelsesdebat, hvor forskellige synspunkter om tilstedeværelsen blev stillet skarpt over for hinanden. Man tog nærmest op til Tyskland, hvor det var lykkedes de tyske nazister at afskaffe arbejdsløsheden og generelt skabe mere orden og system i landet. Der kom heroverfor en række såkaldte kulturradikale debattører, som kritiserede den mangel på frihed, som var i de totalitære lande. Det var en debat, som især omhandlede undervisning, kønsroller, ægteskabet som institution og svangerskabsafbrydelse. Med Danmarks besættelse den 9. april blev de politiske og kulturelle fronter trukket endnu mere op, og censuren førte til en endnu stærkere begrænsning i muligheden for at føre en åben offentlig debat. Den traditionelle litteratur. I mellemkrigstidens litteratur stod en konservativ samfundsbevaret holdning over for en mere samfundskritisk. Den borgerlige litteratur var stærkt idealistisk og nationalistisk. En konservativ forfatter, som er nationalistisk lyriker, har i sine bøger tematiseret landbefolkningens problemer, mens han idoliserer det trygge liv på landet og de traditionelle værdier. Andre forfattere videreførte den kritiske realisme fra 1800-tallets slutning. For eksempel en forfatter med en socialistisk holdning angreb det borgerlige kapitalistiske samfund. En af tidens mest populære genre var den såkaldte kollektiv roman. Kollektiv roman handler om en gruppe mennesker, der holder sammen, f.eks. et arbejds- eller boligfællesskab.
Samfundskritiske holdninger kom blandt andet udtryk i sange og dramaer. Efter Danmarks besættelse skiftede litteraturen gradvist karakter, således at den mere åbenlyst kom til at indgå i den ideologiske kamp mod den tyske besættelsesmagt. En del af besættelsestidslitteraturen var en decideret beredskabslitteratur, der blev udgivet illegalt, mens at historiske forfattere skrev romaner, hvor der var en mere indirekte form for beskæftigelse med de andre aktuelle politiske forhold. Den modernistiske litteratur. Der var forfattere, der allerede i starten af 1900-tallet ikke mente, at måden man beskrev en splittet verden på, skulle gøres traditionelt, men at man derimod skulle beskrive samfundet på en mere kunstnerisk måde. Man mente, at en verden, der var splittet og kaotisk, også skulle beskrives sådan i teksterne. Den moderne litteratur blev præsenteret i Danmark ved det næste århundredeskifte, og gik ud på at beskrive sine følelser og holdninger på en ny og kreativ måde. Ved denne tid blev malerkunsten for alvor en stor faktor inden for det danske litteratur. I løbet af 1920'erne blev især ekspressionismen populært igennem digtsamlere af Tom Christensen og Rudolf Broby Johansen. Senere fulgte surrealismen, hvor det blev interessant at finde ud af menneskets underbevidsthed og drømme og inderste følelser. Manden, man taler om i denne periode, er Sigmund Freud og hans psykologiske teorier. Efterkrig og eksistentialisme. Efter 2. verdenskrig havde mange brug for nytænkning, og eksistentialismen blev en af tidens nytænkninger, blandt andet tænkt og lanceret af den franske filosof Jean-Paul Sartre. Den eksistentialistiske tankegang bygger på, at Gud er død, og livet er uden mening. I stedet måtte den enkelte person selv fylde mening i sit liv ved at tage ansvar, ikke mindst gennem de valg, han eller hun tog. Disse valg skulle helst også inspirere andre og skabe en norm for dem. Sartre klassificerer eksistentialismen som humanistisk. Litteraturen i denne periode blev også påvirket. Særligt yngre forfattere prøvede kræfter med at bryde den ideologiske tankemåde fra før krigen, og det blev lidt ligesom i romantikken betragtet som dem, som havde ansvaret for at få formidlet det, der for normale mennesker ikke var så let at forstå. Flere store danske navne skrev med inspiration fra eksistentialismen, blandt andet Martin A. Hansen, H.C. Brandner og Karen Blixen. H.C. Brandners fortællinger bygger også dels på en ny måde at se humanismen på med nøglebegreber som medansvar og næstekærlighed. Kort tid efter ændrede litteraturen dog lidt karakter igen og blev mere udadvendt og optimistisk.